Nu bolden her. Ja, ser vi ham her Charles, der er kommet ind. Det er videre spil her, og videre. Dejlig touch på bolden der fra den nye spiller, der er Charles. Ja, Charles Mbapke, tror jeg han hedder. Men det skal jeg ikke gøre mig sikker på, det er sådan, man udtaler efternavnet. Så er vi på bolden igen her, nummer 12, samarbejde med Dy. Men ja, man har jo mange gode spillere herude på bænken, man kan smide ind. Som sagt, man har Morten Nu, man har Jeppe Brøndsted. Og så har man ham her Christian Lausen. Agent de to der, kan man se. De to brødre der. Ja. De tænker virkelig fodbold. Spil her. Divisionshold. Man har i Aarhus og Danmarks seriehold. Det er jo helt vildt, så mange hold der er dernede. Ja. Og det kan man godt være lidt misundelig på her i Aalborg. Det kan også være, de hoster et eller andet en gang imellem. Det er nu Holmstrøm, det var han godt nok ikke enig i den beslutning. Nej. Piv dårligt domarbejde, mener han. Den er taget hurtigt her. Finder de på her i ungebrødrene. Ja, den hopper Charles tæt på. Så kan Gustav Junge tage indkastet. Eller hvad? Give den til Emil Junge. Gustav Junge her. Nej, han løber ud. God dribling af Pindehold. Afslutning! Nej, hvor er det tæt på. Han laver et kongemål her. Emil Junge. Og der er ikke noget. Det er ude, mand. Det er altså en rigtig leder på banen. Så bliver han sendt afsted her, Gustav Junge. God første berøring. Aggressivt tilbageløb af Charles i situationen her. Godt forsvarsspil her, nummer 12 for OB. Ja, han har gjort det godt. Den måde, han kommer ind på kroppen der, det ligner ikke meget, men det gør jo, at han får ikke lavet frispark, men han gør det jo vildt svært. Jeg ved ikke, om det er Jakob Eichner derovre. Er det? Der skal ned i mål, så. Det må det være. Så må det være træneren. Som jo også er spillende træner. Er tit reserve. Ja, det er faktisk nok noget, der har set farligt ud. Ej, godt spiller Holmstrøm. Udmærker Holmstrøm igen der. Fin idé i hvert fald. Det fylder rigtig meget derinde, synes jeg. Fint lagt den her. Altid sjovt det der, eller spøjts de der situationer, hvor at spillerne tror, at spillet bliver stoppet, eller der sker et eller andet, ikke? Og så, den er faktisk stadig i spil. Jeg tænker, at Pindehold her, det burde der være en, de lige burde komme op og måske lige skulle prøve at komme med op på anden divisionshold. Ja, det er Gustav Junge. Men hvis man sidder derude og tænker, at jeg vil gerne ud og opleve noget dejligt solskin og se noget fodbold og sådan noget. Nu er Superliga boldbehandling, han har. Og så over til Bormann her, der sådan, er ikke lige så god boldbehandling lige her, men han har godt nok også været god. Selvfølgelig målscore til 1-0.